Hej med jer. Det ser alligevel rimelig hype ud. Ultra hype, vil nogen sige. Nogle mystiske ultra beasts i Pokémon Go. Vi ved så ikke nogen detaljer om, men nu for der er kommet noget på skrift. Der kunne komme den her video, som vi lige har spillet her i starten af videoen. Ellers så det her, det bliver sådan en nyhedsvideo, fordi vi har et event, der næsten lige er startet her den 25. som Alola to Alola, fordi Alola er både hej og farvel og en region i Pokémon, så altså farvel til Alola-regionen med et event. Vi har nu på søndag en stor Go Battle-dag med Mega Pokémon, som vi skal snakke om lige om et øjeblik, og så tænker jeg lige i starten af videoen, kan I også lige så godt få de næste datoer for de tre næste community-dag, så lørdag den 25. juni, søndag den 17. juli og lørdag den 13. august kommer der til at være community dag. De har ikke fortalt tidspunkterne endnu, så spørgsmålet om de stadig eksperimenterer med 11-14 eller 14-17. Det ved vi ikke endnu. Det kommer der helt sikkert noget detaljer om, og jeg laver sikkert også en community day guide, når vi kommer en lille smule tættere på end det. Men en ting ad gangen, eller en ting ad gangen, så mange ting har vi ikke at snakke om. Vi har to ting at snakke om, men den ene af dem er en forholdsvis stor nyhed. Det er vores Alola to Alola event. Vi får alle de her Tapus tilbage i raids den næste uges tid. Eventet startede i onsdags og fortsætter til på tirsdag den 31. maj, så altså slutningen af måneden frem til klokken 8 om aftenen. Der kommer til at være en special research opgave, hvor at du undervejs faktisk skal vælge, hvad for en af de her forskellige øer i Alola-regionen, du har lyst til at lave missioner hen imod. Og så kan du her se, hvad for nogle belønninger du får på de forskellige øer. Så hvis du vælger Melle, oh my god, nogle navn, Iceland, så Melle-Melle-øen, så får du undervejs i historien to Puffins, du får et Lumodul, du får 4 Lucky Eggs, en Alolan Mikachu og en Pom-Pom Oricorio hat, så altså en gul pom-pom hat af de her sjove fugle, som vi ikke kan fange i Danmark. Vi har de røde versioner. Det minder også, hvad den der kom. Det er ikke den, der kom bagefter. Det er den lyste røde. Det kommer til om lidt. Så er der Akala-øen, hvor du får en incense, to incubators, en super incubator, Alolan Mawrak og den lyserøde Oricorio hat. Det er så svært at udtale nogle af de her navne. Helt forfærdeligt. Og den røde, der var den røde. Det med den Oricorio, som vi kan fange her. Den røde dansefugl, som vi har. Der får du, hvis du vælger Ulaøen. Ulaøen, det kan vi godt lide. Det er den ganske normalt navn, vi kan udtale. Ula, ikke også? Glacial Lure, Magnetic Lure, 4 incense, en Alolan Vulpix og en blå Oricorio. Hvorfor sagde jeg blå? En rød Oricorio hat. Jeg har så svært ved at udtale de navne, at jeg ikke engang kan finde ud af at sige forskel på rød og blå. Hold da helt op, Jesper. God morgen til dig. Og så på Ponyøen. Jeg ved ikke, om de mener, du skulle udtale sådan en pony. Men der får du en Rocket Radar. Du får 3 Star Pieces, et Premium Battle Pass, en Alolan Executor og en Oricorio hat, lilla version, som måske faktisk har en lille smule, jeg synes, når den laver den der sjove knude op i toppen, så ligner det sådan lidt sådan en japansk hat, faktisk. Jeg er rimelig sikker på, at jeg vælger den her nede, der giver Star Pieces, fordi jeg har ikke flere Star Pieces tilbage, efter jeg har lavet Alolan Givly Community Day videoen, der brugte jeg de sidste Star Pieces, fik også en masse Stardust, det var super lækkert, så jeg tænker umiddelbart, at et Ray Pass og nogle Star Pieces er de bedste opgaver, du får her, men det kommer selvfølgelig an på, hvor du spiller, for her der er en masse lure og en masse incense, der er nogle incubators, en masse Lucky Eggs. Det hele kommer mere eller mindre an på, hvad for en hat du vil have. Hvad for en hat vil du helst have? Jeg går ikke så meget op i de her forskellige hattes, derfor går jeg efter belønningerne. Jeg tænker, jeg går bare nogle Star Pieces. Men du må vælge, hvad for en ø du vil have, afhængig af, hvad for en hat du gerne vil have. Er den her Oricorio? Forfærdelig udtale. Yes, let's go. Der kommer til at være en collection challenge, hvor vi sikkert skal fange alle de forskellige, der spawner i løbet af ugen, som giver lidt XP, lidt Ultra Balls og en Rockwoof, den her lille søde hund. Og så er det meget vigtigt i løbet af det her event, du kan udvikle en normal Cubone til en Alolan Mawrak og få Shadow Bone, som er det her legacy angreb, du før i tiden skulle rate dig til raid dag, eller så skulle du bruge en Elite TM. Og fordi du kan udvikle en normal Alolan Cubone, kan du også udvikle en Shadow normal Cubone til en Shadow Alolan Mawrak.
den har sygt potentiale i PvP, fordi Lodan Maurak er jo rigtig stærk i PvP. Prøv at forestille dig, hvis den skader bare en lille smule mere, så begynder du at skulle frygte Shadowbone-angrebet. Du behøver ikke nødvendigvis at spille med Shadowbone, for du kan også lave Shadow Ball, som i forvejen slår mega hårdt, one-shotter rigtig mange Pokémon. Med Shadow oveni kommer det næsten til at one-shot alt, der ikke resister Shadow Ball. Så det bliver crazy, og hvis I har banket nogle, er det Cliff, der render rundt? Det er Cliff, der render rundt med Shadow Cubone. Der kan du få en Shadow Shiny Cubone. Hvis du har sådan en udvikler her, så kan du lave den til en Shadow Shiny Alolan Maurak med Special Attack. Det var en lang titel. Special Attack Shadow Bone. Og det vil være helt vild hype. Jeg tror, jeg har allerede markeret, jeg tror, jeg har gemt alle mine Shadow Cubone. Jeg har en 6-7 stykker, som jeg skal have udviklet. Desværre har vi ikke indtil videre haft et Team Go Rocket event, hvor vi kan fjerne frustration og på den måde få vores Shadow Bone på vores Shadow. Jeg håber lidt, krydser lidt fingre, at imellem jeg laver den video her, som jeg har gjort tirsdag eftermiddag, og til I får nyheden på fredag, at der er kommet et Team Go Rocket event, så vil jeg skrive ned i kommentarerne, hvis I skal være opmærksomme på, at I måske kan fjerne frustration. Det håber jeg virkelig på, men jeg tror ikke, de er så venlige. Vi har næsten lige haft en. Så måske du skal udvikle den til en Shadow Alolan Maurak, og så vente til et Team Go Rocket event med at fjerne frustration, og så bruge en lead TM. Jeg må se, om det bliver nødvendigt. Eller så må I overveje, om nogle af de normale Cubones I har, eller måske finder I det vilde, for de til at spawn, står der hernede, og udvikle, husk at få lavet nogle ekstra Shadow Bone, fordi det er et rigtig godt angreb til PvP, og man kan altid bytte et par stykker til sine kammerater, hvis ikke du laver nogen selv, og under omstændighed vil jeg anbefale at udvikle nogle af jeres Shadows til Shadow Alolan Maurak, for den kommer til at være spændende i PvP. Ja, i vildt, der kommer til at spawne en masse Alolan Pokémon, surprise, det er ikke super spændende, for det har vi jo sjovt nok fanget rigtig mange af de sidste par måneder, fordi vi har haft den her Alolan regions tema, kan man sige. Der kommer til at være Alolan, Meowth og Exeggutor som shiny Alolan muligheder, også rettet til herop. Det er sjovt, de fremhæver Meowth og Exeggutor. Kan jeg vide, om der kommer til at være større shiny chance på dem, kontra nogle af de andre, der er herop. Og der er selvfølgelig også shiny Cubone, der er en mulighed. Jeg håber lidt, de booster chancen for den. Det vil være sindssygt hype. Så kommer til at få en masse Alolan i raids. Rockruff kommer til at være i 1-stjerne raids sammen med en masse Alolan. Der kommer selvfølgelig også Alolan i 3-stjerne. Jeg håber lidt på faktisk, at Alolan Maurak her kommer med Shadowbone i 3-stjerne. Det står der ikke, så jeg forventer det ikke. Men det kunne være en stor tommel op herfra, hvis Maurak fangede den uge her og havde Shadowbone. Ellers så har vi alle tabusene tilbage i raids frem til tirsdag. Og vi har selvfølgelig også nogle Alolan Pokémon i 7 km æg, så altså dem I får, når I åbner gaver fra vennerne. Så er der blevet smidt Dewpider, Fomantis og Uranguru, så nogle af de nye spawns, vi har fået i regionstiden her i æggene, så de faktisk kommer forholdsvis ofte. Og det er vigtigt at åbne gaver i den her periode, fordi du får 2 gange Stardust for at åbne gaverne fra dine venner. Ikke sådan den sindssygt store bonus, men få åbnet nogle gaver, fordi det giver en lille smule Stardust at åbne gaver, og nu giver det altså dobbelt så meget Stardust. Du kan også få starterne, nogle Pipex og nogle Jungus fra nogle opgaver, og så er det muligt at købe, hvis du har lyst til det, for nogle mønter, en rigtig, rigtig sød rygsæk. Ud fra Alola Pokémon starterne, så hvis I har en kært hjerte for nogle af de her Alola starter, så ved jeg ikke, hvor meget det koster, de her tasker og sådan nogle ting, jeg ved ikke, 100, 200, måske 300, hvis det skal være lidt dyrt, for en taske. Jeg skal virkelig overveje, at jeg har ikke en stor relation til Alola starterne. Hvis nu der har været en taske med en Charmander i, så havde jeg købt den lige på sted, men det kan være, at sådan noget, det kommer et sted i fremtiden. Ellers så næste nyhed, som vi kommer til at snakke utroligt kort om, men det er, at på søndag, den, hvad står der her, 29. maj, der får vi en Go Battle Day i Master League. Vi får faktisk også Great League og Ultra League tilgængeligt, men det der er specielt, det er, at Master League, som I kan se på billedet her, kommer til at indeholde en masse Mega Pokémon. Så for første gang kan vi bruge Mega Pokémon i Go Battle League. Og det er selvfølgelig et eksperiment, de har lavet nu i den her unranked season, hvor ikke vi kan ikke få noget rank ud af det alligevel. Så de laver et forsøg, de giver en gas, åbner op for, at vi kan bruge megas i Master League, og så ser de, hvor balanceret og hvor for den sags skyld ubalanceret det er, og hvad de har tænkt sig at gøre ved det i fremtiden. Jeg glæder mig rigtig meget til på søndag at få prøvet det en lille smule af. Du kommer også til at få en masse starters, når du begynder at kæmpe i de her sets, både for dem, du får undervejs, men også når du er færdig med at spille sættene. Så står faktisk 4 gange, så er vi så ude i at få flere tusind starters nu, hver gang vi vinder.
Eller hver gang vi spiller et sæt færdigt, det kunne faktisk være ret nice. Og nu hvor det er en god battle dag, så kan vi selvfølgelig spille 20 sæt af 5 kampe, så vi kan spille 100 kampe, hvis du har lyst til at spille så meget, for det tager faktisk ret lang tid at spille 100 kampe. Men du kan spille alt det, du har lyst til stort set. Jeg tvivler på, at de fleste af jer kommer til at spille alle 100 kampe. Jeg kommer nok ikke til at gøre det. Også for meget, lige så meget, fordi jeg har en kammerat på besøg. Jeg har Markus på besøg, I kender ham godt. Jeg behøver ikke sige en kammerat, men jeg ved, hvad jeg snakker om. Så ja. Der kommer også til at være en mulighed for at få noget tøj, nogle specielle bukser, når du spiller lidt. Men dem af os, der allerede er rang 20, som er det mange af os, tænker jeg, vi har fået dem, og vi får altså ikke flere sæt bukser. Og så fortæller de hernede, Master League, Ultra League og Great League kommer også til at være aktiv. Jeg går ud fra, måske hver for sig, og så Master Mega som en ekstra mulighed. Og PV Poke, som jeg bruger her, som min PvP hjemmeside, har allerede været ude med deres... grafik, var jeg ved at sige. Det er jo ikke en grafik, men det er det jo på en måde alligevel. Men deres simulering, deres computersimulering, der fortæller, at de forskellige megas er rigtig, rigtig gode i Mega Master League. Surprise. Men faktisk, at Mega Gyarados er den bedste til Mega Master League, sådan statistisk set i hvert fald. Og det glæder jeg mig rigtig meget over, fordi jeg har sådan helt tilfældigvis fået en 100% Magic Heart her i løbet af den sidste uges tid på armbåndet på et eller andet tidspunkt. Jeg ryddede lige op før Community Day og fandt ud af, at der lå der en 100% Magic Heart. Det sætter jeg super duper pris på, så den kan jeg måske fyre op og lave noget mega ud af på søndag. Jeg ved ikke, jeg kan ikke love noget, netop fordi jeg har Markus på besøg, om jeg laver noget video streaming et eller andet på søndag, men hold øje på Discord eventuelt, eller kom forbi livestream Twitch, se om jeg måske laver en kort stream, hvor vi spiller lidt Mega Gyarados, eller nogle andre megaer i Mega Master League. Det kunne i hvert fald være rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Om ikke andet, så må I hvert fald have held og lykke på søndag med en masse Mega Master League, hvis ikke I bare har lyst til at lave en hel masse Great League. Det kan jeg også godt forstå, du må have mulighed for at spille rigtig mange kampe og få en del starters. Hvis I synes, det var super fedt med en nyhedsvideo, så også læg videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Ellers så vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis I kommer en tur forbi livestream twitch.tv/GoJesper. Jeg er meget i tvivl, om jeg kommer til at være live i dag, som vi får videoen her. Eller om jeg er på vej at hente Markus. Eller om vi laver alt muligt andet. Jeg kan ikke love noget, men kom ind forbi Twitch stream alligevel. Se, om der sker noget. Og så kan det være. Det kunne være, vi var live med et eller andet fjollet, nu hvor Markus kommer på besøg. Vi ses lige pludselig, om ikke andet, så i hvert fald i næste video. Hej med jer.